Så kører vi. Ja, vi er klar. Det skal man bare. Hey. Windy, I can fly. Wow. Det virker. Ja, prøv lige, så åbner vi lige den der. Det er nemmere, når der lige er sådan der. Så træder du bare op og klipper den ud. Du skal trin op.